Nok er nok. 3 år, som min generation skal lære at bruge. Vi er den generation, der voksede op under moderniseringseksplosionen. De fremtidige generationer vil ikke kunne huske en verden, hvor alting ikke kunne ordnes over internettet. Men det kan vi, og det giver os et ansvar. Vi skal vurdere, hvornår udviklingen den går for vidt, eller hvornår den går den rigtige vej. Vi kan både følge med i og forholde os til hele verdens strabasser, bare hjemme fra stuen af. Vi kan være sociale og skabe os et netværk, bare ved at tænde computeren. Vi kan undervises online. Vi kan aflevere opgaver online. Vi kan faktisk leve hele vores liv, uden så meget som at løfte os fra lænestolen hjemme fra stuen af. Men det gør vi ikke. Mange af os så stadig op om morgenen, i skole, undervises og socialiseres på den eneste rigtige måde. Sådan som det er nu, at den digitale verden kun en del af vores hverdag, og ikke vores hverdag alene. Men som førstehåndsvidne på teknologiens udvikling, er der ikke nogen tvivl herom, at teknologien hele tiden bliver en større og større del af menneskers, og især de unges hverdag. Spørgsmålet er bare, om vi ikke snart er nået maksimumgrænsen. Man skal også lære at sige nej tak til overflødige og overdrevne. Nej, jeg har ikke brug for at købe min madvarer online. Jeg kan sagtens selv lidt min popo og været på supermarkedet og købe den selv. Vi skal ikke gå tilbage i den moderne udvikling. Vi skal bare lære at kontrollere den. Det er for eksempel super fedt, at vi nu kan ordne vores regninger og forsikringer over nettet. Men grænsen skal bare sættes der, hvor vi ikke længere behøver at bevæge os ud fra døren og involvere os i menneskelig kontakt.